har det været et godt arrangement. Hvad? Og hvad er det, vi har i dag? Vi har 25 års jubilæum. Hurra! Hurra! Og så er det lange. Men nu har vi også godt vejr. Skål! Skål! Har du fået noget at spise? Hej Alice! Og tillykke med det 25 års jubilæum til os alle sammen. Det hedder Esters Fryd, og det er skrevet i et af vinduerne dernede. Og så hvad er navnet på vejen fra Lille Odinshøj til Nordre Strandvej ved den store låge? Og det er hernede. Det er Kildebakkevejen. Og så er der, hvilken dato blev Odinshøj godkendt som andelsboligforening? Og det var jo den 15.12.1998. Tak! Nå. Og vi havde her på bord 1, 2 med 4 rigtige. Og det var, hvad hedder det, Erik Nielsen og Gunvor. Ellers har I været gode. Så er det Brits tur. Vi har Erik. Pamel. Og det er Milling. Milling. Pamel, der tog. Det står bare Milling og Pamel, der tog. Jamen, tak. Og så er det 3 som har 4, og da trækker vi på en av de her. Du kan trække av dette. Ja, tak. Jo, vel. Hva? Der står Grete. Lav, er det der hedder det? Ja. Kun var vandt. Jo. Ja, hun gjorde. Præmien ligger der. Ja. Det var det, jeg sagde. Der var nogen, der ikke var navn på. 104 rigtige. Ja. Skal vi spise den? Og her med de her små bruger, der var der faktisk kun to, der havde fire rigtige. Og det er Jens fra lejligheden 135. Hvem bor i lejligheden 504? Det gør jeg. Er der ikke nogen, der bor i lejligheden 504? Det er Werner. Det 105, og det er dig! Må vi lige få det ro? Ja, og vi beder om tidsmark med fulde tidsmark. Vi har to bjørn, der har det hele rigtigt. Den første, det er Bjørn fra 108. Det første og det sidste spørgsmål, så kendte jeg svaret. Karsten var gæt. Det var godt gæt. Du skal bare have en lotto-sædel, så. Ja. Og hvem var den anden?
Den anden er en lyse fejber. Nej. Er hun skåret? Ja, det er mange år. Tillykke med det. Ja, det er mange år. Grete Milling, tillykke med første præmien. Ja. Hvordan har man fem rigtige? Hvordan ved man det? Ja. Godt gået. Og hvem har vundet præmier her? Ja, jeg. Det har du simpelthen. Ja. Ja. Hvor mange rigtige havde du, min? Fem. Ja. Du havde fem rigtige. Og det havde du. Men du også, Jens? Ja. Hvor mange rigtige havde du? Det er sgu flot. Jeg havde også fire rigtige, men jeg fik ingen gaver. Der var lodtræk. Du har været tæt på. Ja, åbenbart. Bedre held næste gang. Ja, tak. Og hvem har vundet præmie her? Jeg. Det er da flot. Hey, den er der. Den er ja, det er den da også. Kirsten Vindel her. Ja, ja. Ja. Og der kan jeg jo nok finde børn og børn. Ja, ja. Ja, vi skal da lige sådan. Sådan. Yes. Ikke? Helt Emil. Sådan. Hej Ole. Har I hygget jer, I to? Ja, men vi har. Ja. Ja. Dejligt. Ja. God musik, og der er ikke noget at klage over. Det var godt. Præmien? Jamen, så mange tak. Det må jeg sige. Ja. Took the name in vain. I don't even know the name, but if I did, well, really, what's it to ya? Hallelujah. Og du fortæller ligesom sidst, at det er en stor kærlighed. Okay, min blomst, behold ham blomst. Hvad med jer to? Hygger jer i dag? Vi hygger os lidt. Ja, Søren og Eva. Hvor længe har I boet på Odins Høj? Ja, René. Hvor længe vi har boet her? Ja. Jeg har boet her 3 år. Jeg har boet her i 8. 3 og 8, det er 11, og mig 15, det er 26. 26 år til sammen. Så vi har 26 års jubilæum på 25 års jubilæum. Hvor ser I godt ud? Tak. Hvordan er humøret, Britt? Fint. Hvor ser du godt ud i dag? Tak. Du har styr på det hele? Skål. Siger de vise mænd. Vivi, de er alkoholfri. Er de alkoholfri? Ja, det går fandme ikke der. Nej, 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 det går slet ikke. Er du ikke en lille på tilbage? Kom her, Rosen.
Jeg fik en, så jeg ikke kunne sige, åh Bente, kom og dans med mig. Ja, omkvæd. Vil du danse med mig? Vil du danse med mig? Vil du danse med mig? Ja, kom så. Vil du danse med mig? Vil du danse med mig? Med mig. Det kan I godt en gang til. Lidt højere, kom så. Vil du danse med mig? Vil du danse med mig? Vil du danse med mig? Og en lille modulation. Pas på. Vil du danse med mig? Vil du danse med mig? Vil du danse med mig?
danse med mig? Vil du danse med mig? Ved 25 års jubilæumsfest, så går vi til kaffe og kage. Er traktementet, har det været i orden? Ja, det har været så flot. Ja. Ja. Hej Martin. Hej. Fik du noget godt at spise, min ven? Ja, jo tak. Altid her. Hvad fik du at spise? Ja, hvad var det? Det var kartoffelmus og alt muligt. Det er kartoffelsalaten endda. Ja. Og nogle andre ting. Ja. Var det godt? Ja, det var fint. Jamen, det var godt. Du blev mæt. Og hvad synes nogen mand om musikken? Det var fint. Det var godt. Har du ellers noget, du vil sige til det her lille arrangement? Nej, her på Odins Høj? Det er meget hyggeligt. Hvor lang tid har du boet her, Martin? 6-7 år. 6-7 år. Vi har 25 års jubilæum. Jeg har boet her i 15. Så har vi cirka 22 års jubilæum til sammen, os to. Okay. Ja. Så den skal vi, lige have. Okay. Nogle af 20 års jubilæum her. Og vi skal bære sig fra. Vi bliver boende her for evigt. Ja. Hej Vivi, har det været godt i dag? Ja, siger du. Hvor ser du godt ud i dag? Det er en god farve. Har det været godt? Maden og arrangementet og det hele? Ja, har det været godt i dag, synes du? Fik du noget godt at spise? Det gør vi. Det er forpakter og god musik og alt det hele. Ja. Og solen skinner. Hvor længe har du boet her på Odins Høj? Jeg har boet her siden 18. Okay. Min mor har boet her i 15 år, hun dør så i 16, og så overtager vi stedet. Ja. Jeg har også boet her i 15 år. Jeg tror godt, jeg ved, hvem du snakker om. Ja. Bente Hansen. Ja, ja, ja. Ja, fantastisk menneske. Ja. Ja. Så Hvad så, Eva? Har det været godt i dag? Det har været så hyggeligt. Hvor længe har du boet på Odins Høj, min ven? Det har jeg jo gjort i 8 år. Og mig i 15, så vi har næsten 25 års jubilæum sammen. Dejligt, René. Har det været god mad, og underholdningen har været top? Pragtfuld mad, og de synger godt, og de spiller flot. Ja. Dejligt fest. Godt. Vellykket. Nu skal vi have kaffe og kage. Og det har Martin også taget her. Ja. Dejlig kage. Hvad så, Ellen? Har det gået godt i dag, synes du? Perfekt. Ja. Maden er god, og musikken er god, og... Ja, ja. Ja, det er godt. Skal vi have kaffe? Ja. Hej Bodil. Ja. Har vi min gode ven Bodil her. Ja. Hej René. Er du også tilfreds med det hele i dag? Ja, jeg er tilfreds med det hele. Ja. Så får vi lige en pølse her på jubilæums 25 års 10. august lørdag. Er vi tilfreds med etablissementet her? Har det været... God dag. Det har jeg rent faktisk. Det er endnu mere stejlt for noget. Ja. Så det er så fint. Skål. Her har vi så Johannes og Marete og mig selv. Nej. Og en smadret tallerken den første dag. Ingen problem. Du har bare en af de dyre. Ja, ja. Ja. Det er sådan en, man sætter den på 6 mm. Det er det, jeg vil barbere ham. Ja. Hygger du dig? Det kan du tro, jeg gør. Det er godt. Ja. Vi er også 25 års jubilæum jo. Ja, det er rigtig hyggeligt. Det er godt. Ja. Ja. Hej Søren. Hej René. Hej. Hvorfor er du her i dag? Ja, det er så fint, at du står for hele fotoet. Det er dejligt. Vi har også 25 års jubilæum jo. Ved man, det er trygge hænder. Du også har 25 års jubilæum? Ja. Er du tilfreds med beværtningen? Bestemt. Ja, det er godt. Det er dejligt. Vi har også professionel hjælp herinde. Det er dejligt, ikke? 25 års jubilæum. Har vi det godt? Ja. Har det været hårdt? Ja, det har været hårdt. Har det været det hele værd? Det har været dejligt. Og det har været det hele værd? Ja, det har det været. Her i paradis? Ja. Ja. Hør stille, stille kirkeklokker svinge, og sætter ingen. Og kød. Kom igen til Mandalay, at flotillens gamle vej. Husk at du, da stunke, fra du til Mandalay. Åh, den vej til Mandalay. Hula
flyve fisk i leg. Og solen rød som tornen, og pengene på den steg. Det led mod solnedgang. Han greb hun til sin ukulele, og lulla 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 sang. Kind mod kind vi sad og så på bugtens måde, stavn mod stavn. Han lastede tit med farven på farven i den skibsjagt både havn. Igen til Mandalay, er på tigens gamle vej. Husk at du den vej til Mandalay, fuld af flyve fisk i leg. Og solen brød som torden, fandt Regina på den skej. Tak skal du have. Jeg sejler ud der øst for Suez. Og min mund kan føle tørst. Hør nu kald og templets klokker. Og jeg ønsker på... Det ser godt ud, mand. Tak fordi vi måtte komme og spille lidt for jer her. Og der er sådan en dame i en tyrkisk trøje, der hele tiden render efter mig der og siger, hun er min tante. Kan I ikke lige holde lidt på hende, når vi nu om lidt begynder at smide tøjet og sådan noget? Har de betalt for det, Thys? Ja. Oh, we ain't got a barrel of money, and maybe we ragged and funny. Singing a song side by side. I don't know what's coming tomorrow, and maybe it's trouble and sorrow. And we travel the road sharing a load side by side. Through what kinds of weather, what if the sky should fall? As long as we're together, it doesn't matter at all. When they all have the chorus and parted, we'll be the same as we started. Just to travel along, singing a song, side by side. Through all kinds of weather, what if the sky should fall? As long as we're together, it doesn't matter at all. They all had their quarrels and parted, we'll be the same as we started. Just to travel along, singing a song, side by side, side. Nå, så er vi i gang. Vi beklager, hvis det er lidt højt her, men sådan er det. Jamen, jeg kan ikke blive lavere. Nej. Nej, det er kun din humor. Nå. Nu skal I høre, da vi stod heroppe og forberedte, så kiggede vi rundt i Øresund. Og pludselig kom der sådan en stor, skønner. Og så ønskede jeg egentlig at arme her, at han tog den og sejlede helt vejen. Ja. Det var en godsbåd. Nå, men altså, I kender godt den sang, der hedder Slow Boat to China, den kommer her. I like to get you on a slow boat to China, all to myself alone.
forget that you will keep you in my arms. Livet er herligt, denne dag er noget særligt. Så hæv nu jævres glas. Skål nu for livet og for livet især. For når man smiler, så er livet ikke svært. Klap, kære venner, klap nu med i jævres hænder. Med glemtråd og store ord. Læn jer tilbage, nu kaffe og kage. Og lad os hylde fællesskabet på lille Odis hold. Vi er en lille trup af skade. Ja, for der, du må gerne overføre. Ja, tak. Og så vil vi gerne have, at du giver Jeppe den. Ja. Og jeg har lige været sammen med Michael, så det kan jeg bekræfte. Ja, det ved jeg godt. Ja, så det var rigtig godt. Men så vil jeg på bestyrelsens vegne sige, jeg tøser. Tak for det der store arbejde. Og jeg fik det at vide her for et par timer siden, at den her lille seance, den skulle være her nu. Og der stod jeg oppe i butikken, og så tænkte jeg, nå, jamen, så skaffer jeg sgu da nogle gavekort til Mr. August til sådan nogle unge damer, og det må jeg lige sige. Så det, jeg har gjort, det er, at, og det er egentlig meget symbolsk, fordi nu havde vi 25 års jubilæum. For 25 år siden var jeg også formand for Cityforeningen, og der blev det tilbudt et gavekort, som kunne bruges i hele byen, i alle dem, der i hvert fald meldte sig til. Og der er i øjeblikket 42 forretninger, hvor man kan bruge dem. Så jeg har fået været op og få lavet sådan en lille en til at være. Så kan I selv vælge. Der er en lang sæde, hvor I kan bruge dem henne. Det er os, der takker, fordi I har lavet så fantastisk et flot stykke arbejde. Ja, det har du. Ja, selv tak. Ja, det var også hårdt, men det var også sjovt. Og sådan der. Tak skal du have. Det er godt. Vi takker mange gange. Så, tusind tak. Ja. Og, man plejer at sige, bag en hver mand, der står der en stærk kvinde. Men bag de her fem stærke kvinder, der stod der en endnu stærkere mand. Han er her desværre ikke. Fordi jeg tror, den unge Amelung, han har været deltager i det. Og derfor har jeg lavet en til ham også. For jeg tror, han har lavet et rigtig stort stykke arbejde. Ja. Så skal vi ikke alle sammen råbe tre hurra for at udvalge. Vi længe leve. Hurra! Wow! Tak skal I have. Tak for jeres store arbejde. Det var sjovt, og det var en god fest. Det var det. 100%. Ja, om 5 år, så gør vi det igen. Ja. Vi har vel en sommerfest næste år allerede. Ja, vi kan i hvert fald godt finde en lejlighed til at holde en fest. Det er jo det nemmeste. Der er altid en anden lejlighed til en lejlighed. Sådan er vel altid. Det var godt. Tusind tak. Jeg er så søn på Odins høj, langt bort fra byens fagle støj. Et syn, man aldrig glemme kan, er Sveriges lysende land. Vort broder folk os hilsen giver, vi hilser igen og siger. Ved årets skår og strand, der findes det videste sand. Fra Kronborg mod Kullen, der bølger det salte vand.
hver aften i stille fred. Går solen i havet og ned, går ungdom vandrer to og to, en tur på Langebro. Tusind tak. Det var flot. Ja, man skal passe på af helvede.